som nära vänner och allierade också hålla ihop. Och det här gäller också naturligtvis i Ukraina-frågan som är så viktig för vår säkerhet nu och framöver. Och där vi också jobbar otroligt nära. Men en fråga som tyvärr försvinner när andra frågor diskuteras. Igår kväll så hävdes president Trumps hot om tullar mot 8 europeiska länder inklusive Danmark och Sverige. Men fortfarande kvarstår en del svåra frågetecken, inte minst om Grönland. Och Sverige arbetar nu aktivt för att NATO ska öka sin närvaro och vaksamhet i den arktiska regionen. Vi behöver öka närvaron där för att motverka ryska hot och också kinesiskt inflytande. Och det gör vi bäst tillsammans inom NATO. Så stort tack för att du är här, Lars. Och jag ser fram emot att bara samarbeta mer. Tak skal du have, Maria. Dejligt at være her og ses igen. Og som du siger, vi taler meget sammen. Og mere en stærk relation hen over Øresund, som vi jo fejrer 25-året for Øresundsbroen. Og ikke mindst efter Sverige også er kommet med i NATO, så har vi jo et endnu tættere samarbejde. Det er noget, vi sætter stor pris på. Nyhederne de løber jo hurtigt i disse dage. Det kan være svært at følge med. Men uanset hvordan de udvikler sig, så er det jo store ting, der er på spil. Nogle grundlæggende principper om staternes suverænitet, territoriale integritet, verdensorden. Alt det, du og jeg er vokset op med, som i en eller anden udstrækning udfordres i disse år. Og der står Danmark og Sverige og Norden jo, synes jeg, som nogle forbilleder. Kommer lige fra et arrangement i Bill Gates Foundation, hvor jeg også synes, man med stor stolthed kan sige, at de skandinaviske lande, de viser vejen. Når andre vender ryggen til, skærer udviklingsbistanden ned under FN's målsætning, så er vi der endnu. Så jeg har sat pris på det her møde, også det her møde i dag. Og i forhold til den aktuelle udfordring, som jo stod med flammeskrift, da vi aftalte, at jeg skulle komme, så har der jo det sidste døgn været en positiv udvikling. Det er positivt, at den amerikanske præsident har taget truslen om at indtage Grønland med militær magt af bordet. Det er positivt, at den amerikanske præsident har sat handelskrigen med Europa på pause. Det er i øvrigt også positivt, at den amerikanske præsident, og det er jo det, der førte frem til det, har haft en konstruktiv drøftelse med NATO's generalsekretær om sikkerheden i Arktis, fordi det er, som du også sagde, det er jo et anliggende for os alle sammen. Vi ved jo godt, at situationen i Arktis er under forandring. Alle købte visionen om Arktis som lavspændingsområde. Vi lavede det arktiske råd. Siden har tingene udviklet sig. Vi ser en oprustning i russisk Arktis. Vi ser en større grad af kinesisk tilstedeværelse, ikke ved Grønland, men i andre dele af Arktis. Blandt andet jo muliggjort af, at Rusland har skabt et stadig større afhængighedsforhold til Kina, for at kunne finansiere og muliggøre deres angrebskrig i Ukraine. Og det skal vi jo tage alvorligt, men som du siger, det gør vi bedst sammen. Og jeg ved jo, at NATO's generalsekretær i går altså har forsøgt at tegne den vision op, som vi også har arbejdet for i kredsen af arktiske kyststater i NATO. Så det har været et godt døgn. Væsentligt bedre situation i morges, da jeg vågnede, end i går morges, da jeg vågnede. Men hvis man tror, at alt er fryd og gammel, og man kan ånde lettet op, så tager man nok fejl. Der er et stykke arbejde, der skal gøres. Men mit håb er, og det er jo blandt andet muliggjort af den stærke solidaritet, der har været for Europa, det er, at vi nu kan komme ind i en ordentlig dialog med vores amerikanske allierede om, hvordan vi bedst løser det her. Vi lavede jo en aftale i Washington i sidste uge med vicepræsidenten og udenrigsministeren. Det er en aftale, vi holder, og det er også en aftale, som nu får liv igen, fordi den amerikanske præsident i går jo meget klart sagde, at nu skal vi have det her til at lykkes, og han har lagt opgaven præcis hos vicepræsidenten og udenrigsministeren. Så det tager vi hul på, og jeg forventer, at det første højniveau-møde, som jo bliver på
departementschefsniveau fra dansk og grønlandsk side kan finde sted i en ikke alt for fjern fremtid. Og det går vi så konstruktivt ind i, selvfølgelig med respekt for kongerigets røde linjer. Jeg er ikke kommet til Stockholm for at bede om svensk støtte. Jeg er kommet til Stockholm for at takke for den støtte, vi har fået. Og i øvrigt tak for det tætte samarbejde, vi har i alle spørgsmål. Og jeg håber, at temperaturen trods alt er gået så meget ned på det her spørgsmål, at vi nu også i fællesskab kan koncentrere os om andre vigtige ting. Og lige nu og her er det jo ikke mindst den alvorlige situation i Ukraine, som på en eller anden måde har været fortrængt af europæisk presse og europæisk politik nu i et antal uger, og hvor vi i den grad har brug for, at vi læner os ind på Ukraines side. Så tak skal du have. Tak, Lars. Der öppnar vi upp för frågor. Vi börjar med Danmarks Radio. Ja, til Lars Løkke Rasmussen. De forhandlinger, som du forventer, tager deres begyndelse om ikke så frygtelig længe. Forhandler Danmark stadigvæk med en allieret? Og til Maria. Jag läste idag i en tidning att den svenska regeringen har gjort slut med USA. Hur ser du det? Vil du börja, Lars? Ja, jeg synes spørgsmålet til dig var en my skarpere end det til mig. Ja. Vi har inte gjort slut med USA. USA är viktigt för Sverige och vi ser relationen till USA väldigt långsiktigt och alltså bortom en enskild administration. Därför är det viktigt att hålla fast vid vårt transatlantiska samarbete. Det är viktigt att vi inte utmanar varandra som allierade utan just håller ihop och bygger vår säkerhet tillsammans, precis som vi behöver göra på Grönland och i Arktis. Men också utveckla handeln, och då är det bättre med inga tullar än med mer tullar, för det är så vi bygger vårt välstånd. Men är ni fortfarande vänner? Vi är fortfarande vänner med USA, men vi accepterar inte att man uttalar sig som man har gjort mot Grönland och mot kungariket Danmark. Det är därför vi också har varit mycket, mycket tydliga i våra protester mot detta. Altså, jeg føler mig fuldt dækket ind, at du svarede. Altså, USA er en allieret. Vi har sammen, og Danmark var med fra dag 1 i 49, skabt NATO-alliancen. Mest succesrige forsvarsalliance i verdenshistorien, som har holdt fred på vores kontinent, og som stadigvæk jo er kernen i hele vores sikkerhedsarkitektur. Jeg tror, enhver kan se, at det også er en alliance og et venskab, der er udfordret. Men det er jo udfordringer, vi skal prøve at overkomme. Og det er jo også derfor, vores tilgang hele tiden har været til den amerikanske præsident, at vi vil gerne være konstruktive. Selvfølgelig med respekt for det, der er nogle helt grundlæggende principper i den her verden. Folkens frie selvbestemmelsesret, nationernes suverænitet. Men med det en mente, så vil vi gerne være konstruktive. Og det, jeg har en oplevelse af, blev opnået i går, det er jo en forståelse for, at det kunne også være en vej frem. Det er ikke det samme som, at det lykkedes, men det er det, vi nu skal give et ordentligt forsøg. TT. Ja, Patrik på TT. Först till den danska utrikesministern. Kan du berätta mer, vad vet ni om det här avtalet och ramverket som det har pratats om? Trump pratar om total access till Grönland. Och vad finns på bordet egentligen att förhandla om från dansk del? Och så till Sverige, vad kan Sverige göra för att backa upp Danmark ännu mer i det här? Hvad ved vi? Vi ved det, vi skal vide. Fordi vi har haft en tæt konsultation med NATO's generalsekretær igennem lang tid. Vores forsvarsminister og den grønlandske minister med ansvar for udenrigsanliggender var i Bruxelles i sidste uge. Og vi har arbejdet intensivt, det har vi også gjort sammen med Sverige, Norge, Finland, Canada, på at få skabt et større NATO-engagement i hele spørgsmålet omkring det høje nord og Arktis. Og derfor har vores positioner jo været fuldstændig velkendt for NATO's generalsekretær, da han gik i det møde i går, som har fået det positive udkomme, at der nu er åbnet en dør for, at vi igen kan have en ordentlig forhandling.
mellem kongeriget, altså Danmark og Grønland på den ene side, og USA på den anden side. Så det er jo en dør, som jeg selv troede, jeg havde åbnet i sidste uge, hvor den så har været lukket i igen, og som nu er åbnet på ny. Og det er det, der er det helt afgørende. Og så har jeg den tilgang til hele det her spørgsmål, at det har været problematisk nu at have i virkeligheden jo altså 13 måneder, fordi de første udtalelser fra præsidenten kom, før han blev indsat, hvor den her diskussion har været en diskussion på sociale medier med hårde udsagn. Det kommer aldrig til at skabe en løsning. Så min mission, kedeligt som det er at undgå at skabe overskrifter og breaking-bjælker, og så få flyttet den her konversation ind i et ordentligt mødelokale. Og der er vores tilgang til den, som det har været hele tiden, at vi har en tæt relation, vi har aftaler mellem kongeriget og USA, ikke mindst 51-aftalen, som kan akkommodere i princippet alle amerikanske ønsker. Amerika har så valgt at skrue ned. Under den kolde krig havde de 17 militære installationer og baser i Grønland og omkring 10.000 deployeret personel. Nu har de kun én base og 200 mennesker. Og vi synes, det er en god idé, ligesom vi også selv bygger op i Arctic Endurance med flere øvelser, så synes vi, at det er en god idé, at vi øger engagementet i NATO, som USA også er en del af. Også med henblik på at have en mere permanent NATO-tilstedeværelse, ikke bare i Grønland, men i Arktis. Og det er det, vi vil forfølge. Og jeg tror i virkeligheden, at det også matcher den amerikanske præsidents idé. Så jeg tror, altså we share the objectives, but not necessarily the methods. Og nu er der så skabt en åbning for, at vi kan få de ting til at passe sammen. Altså, og det mener jeg sådan set, at Mark Rutte har spillet en positiv rolle i at få faciliteret. Vi kommer alltid att stå vid Danmarks sida. Jag tror precis som Lars Løkke Rasmussen har sagt vid flera tillfällen att det bästa vi kan göra nu är att sänka temperaturen och att ha samtal istället för att hota varandra. Så jag är glad att vi har haft den utvecklingen det senaste dygnet, och rent konkret så vill vi ju också bidra till NATOs insatser för stärkt säkerhet i Arktis, och vi bidrar ju också konkret redan genom vårt ledarskap för FLF Finland, som också handlar om att träna för underarktiska förhållanden och subarktiska förhållanden. Men vi kommer också naturligtvis vara beredda att bidra med annan form av närvaro för att stärka Arktis säkerhet. Men jag vill också vara väldigt tydlig med att om det i framtiden återigen behövs för att vi ska kunna sänka temperaturen, så är vi också beredda att återigen höja tonläget och visa att vi klart och tydligt står vid Danmarks sida. Tack allesammans för ikväll. Vi hinner inte med några fler frågor.